Mit navn er Jamie, jeg er 25 år, og jeg kommer fra København. Hvordan scorer man dig? Ja, man scorer mig ved at have et smukt smil og nogle flotte øjne og en god udstråling og noget flot, lækker lyst hår. Sådan scorer man mig. Hvad har det betydet, at du har været med i X on the Beach? Jamen, det har faktisk ikke betydet så meget andet. Jeg har jo prøvet TV før, jo. Så det her, det er jo bare et andet program, end det, jeg har været med i før, jo. Og det har faktisk været sjovt nok. Det har været hyggeligt nok. Hvad kunne du aldrig finde på? Det ved jeg sgu egentlig ikke. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg aldrig kunne finde på. Jeg kunne nok aldrig finde på at løbe nøgen igennem strået, tænker jeg. Det kunne nok ikke. Kunne du finde på at få hjælp til noget hos en kirurg? Nej, det kunne jeg sgu egentlig ikke. Jeg synes, jeg er meget tilfreds med, hvordan jeg ser ud og det hele. Så der er ikke rigtig noget, jeg kunne få lyst til at lave om på. Hvor går du i byen henne? Jamen, der hvor du kan finde mig i byen henne, det er på Arch eller Hive. Det er primært de steder, jeg plejer at komme. Så det er der, hvor du kan finde mig. Hvem er den lækreste reality-fyr i Danmark? Altså, det ville være underligt, hvis jeg skulle sige nogen andre ud over mig selv. Jo, selvfølgelig siger jeg mig selv, jo. Det er klart, jo. Den er svær, men jeg tror sgu, jeg giver Emma den fra sæson 1 af X on the Beach. Hun er sgu lækker. Hvor meget træner du? Jamen, jeg træner primært 9 gange om ugen. 2 gange boksning og 7 gange styrketræning. Så det er så meget, jeg træner. Hvad er din yndlings-tv-serie? Hvad er min yndlings-tv-serie? Jeg har sgu mange forskellige yndlings-tv-serier. Jeg kan godt lide Orange is the New Black, Sons of Anarchy, Prison Break, How I Met Your Mother. Ja, mange andre. Der er sgu mange at vælge imellem. Går du meget i byen? Jeg gjorde på et tidspunkt. Der gik jeg rigtig meget i byen. Men jeg har faktisk valgt at trække mig lidt. Jeg er gået faktisk på pension. Jeg har trukket mig. Så jeg er gået på pension tidligt. Det er en alder 25. Hvad er du mest tilfreds med hos dig selv? Det må sgu være min krop, og så kommer mit ansigt bagefter. Det hele spiller sgu. Men det er klart, når jeg bruger så mange timer i fitness, så skal der sgu også være en anden, der spiller. Hvad har du gang i lige nu? Lige nu har jeg gang i at svare på nogle spørgsmål. Det er, hvad jeg har gang i.